Hej folkens, og velkommen til endnu en video, endnu en vlog, og det er faktisk noget af det, vi skal tale om, ikke Marius? Ikke? Og hvad synes du, at den vil? Ja, men guldtuben er jo lige om hjørnet. Så husk at nominere mig. Jeg bliver så glad, hvis jeg bliver nomineret til årets vlogger. Så husk at nominere mig. Husk det. Husk det. Ja, please. Jeg er så glad, hvis jeg laver fuck. Jeg laver en... Fuck, hvad fuck er det her? Jeg har en bums. Ja, men ja. Husk at nominere mig. Hvis I kender nogen andre, så nominere mig. ML dig. Please, kom så. Ami!